Så har jeg parkeret bilen. Jeg er nede ved Burj Al Arab. Det er også det, som man kalder for sejlet. Jeg skal lige i vandet. Jeg har ikke været i vandet endnu. Jeg har været i 3 uger, og jeg har ikke været på stranden eller i vandet. Så det er jeg besluttet mig for at gøre i dag. Og på vej over for at parkere, der så jeg noget af en bil. Og den skal I se lige om et øjeblik. Til at være det passende med at filme hernede, fordi at folk har lidt stramt, når man filmer på strandene hernede. Eller bare generelt i public. Så der passer jeg lige lidt på. Men som I kan se, der er Burj Al Arab lige der. Så har jeg lige været i vandet, og det var mega underligt. Vandet er faktisk varmere i luften. Ligesom at gå i et karbad. Eller i sådan et jacuzzi eller sådan noget. Det er varmere end luften er. Det skal man nok vende sig til. Det var ikke særlig forfriskende. Tværtimod. Og så er det også sådan lidt underligt at gå på stranden, hvor der er 95% mænd, og stort set ingen kvinder, og mændene har tøj på i vandet. Altså lange bukser, lange trøjer. Ja, meget, meget underlige oplevelser. Det er jo, hvad det er. Så har jeg lige været i bad. Og hernede, der er der åbenbart ikke noget, der har køkultur. Nu prøver jeg at se, om jeg kan gøre det over skuldrene her, så det ikke virker for åbenlyst. Men prøv at se en gang. At komme igennem til det der bad derovre, det er helt sindssygt. Der er ingen køkultur, og folk de skubber sig bare ind. Det lykkedes, men jeg skulle da godt nok også stå lidt tæt på de folk, jeg var i bad samtidig med. Og der var en, han stod. Ja, og der var en, han valgte at stå og sæbe sig ind med shampoo. Jeg tror, det er noget af det eneste graffiti, jeg har set hernede. Og man kan jo ikke engang betegne det som graffiti. Jeg har været ude og bruge lidt penge. Og vi skal ind og hente det, jeg har købt nu, og det bliver sjovt. Hi. I ordered something. Yeah, I think you called me maybe? Yes, sir. Casper. Yes. Yeah. Yes, that's me. That was quick. Yes, sir. Well, I was told 3 days ago that I would get it in 3 weeks. Yes, sir. Actually, we just received limited stock, sir. So you have for me, yeah? Yes. Nice. So what do you recommend? Where can I fly it? On the beach? No? No, sir. Where? Desert only? Not even desert. So what do I do? I get a license. Training by license for the if you do it as a hobbyist, then no need to this. It's so tiny. Så jeg har lige været inde i Apple Store for at finde en ny charger til min iMac, og der var de i gang med at flyve. De var i gang med at flyve med en Mavic, og jeg har taget min nye drone med ud. Jeg kan ved at flyve nu, og den fik jeg lov til at flyve med inde i Apple Store, fordi de ikke havde set sparken før. Så jeg fik lov til at flyve med min drone inde i shopping mall, inde i Apple Store i Mall of the Emirates. Så det var meget sjovt.
Hvis du ikke kan finde dit bil her i Mall of Emirates, så hvis du kan huske din nummerplade, så kan du taste den, og så skal de nok finde den frem til dig. Prøv at se her. Det var så en kort shoppetur i Mall of Emirates. Jeg skulle ikke rigtig have noget. Jeg vil bare lige se den der skipark der, som jeg skal ind på en anden dag. Og nu tror jeg faktisk, jeg kører ud mod ørkenen, så jeg kan lege lidt med min drone og få det i luften for første gang. Det er faktisk ulovligt at flyve med droner hernede i Dubai, men hvis jeg tager lidt væk fra byen af, så tror jeg ikke, jeg får nogen problemer.